Skønhedspleje, det er normalt sådan noget, der er forbeholdt os kvinder, men det skal der laves om på nu. Mændene skal ind i kampen. Godmorgen og velkommen, Anastasia Refsgaard. Du er vores faste skønhedsekspert. Allerførst, det her med skønhed til mænd. Jeg står bare og lytter nu herovre, ikke? Ja, Morten forholder sig fuldstændig tavst og lytter bare. Han har slet ikke brug for det. Han er så skør. Jeg har kager og make-up i hovedet lige nu. Det er jo normalt ikke noget, som mændene taler særlig højt om, det her. Nej, lige præcis. Hvorfor er det nødvendigt overhovedet? Altså, det er jo nødvendigt at bruge lidt produkter for at pleje sig selv og bibeholde sit gode udseende, kan man sige. Men de fleste mænd, de opdager først hudplejeprodukter, når de rent faktisk har et hudplejeproblem. Og der er sådan et problem som skægpest og sorte rande og ældningstegn, et typisk problem. Hvorfor er det så tabubelagt det her? Hvorfor ikke bare sige, at jeg har lidt mørke rande under øjnene, så lad mig derfor gjort noget ved det? Jeg tror, det er et eller andet med, at mænd er lidt bange for, at det går ind og bliver feminint. Men jeg vil simpelthen... jeg vil lige skynde mig hen til en af mine dejlige modeller og vise et produkt, som man kan bruge lige præcis, hvis man har det her problem med skægpest. Og som I kan se på bordet, så står der et rigt udvalg af de her herreprodukter, som er til mænd på markedet. Og hvis vi starter så med selve sådan hudplejen. Hudplejen, ja. Og det, jeg vil fremhæve her, det er Metex, og det er fordi, det er det, de professionelle hudterapeuter bruger netop til at behandle sådan et hudplejeproblem. Og hvad er det, du vil gøre? Jeg vil simpelthen tage denne her aftershave balm, som går ind og virker beroligende på huden, sådan så man slipper for den her brændende fornemmelse og lægge på. Desuden er den så også desinficerende. Og prøv lige at forklare, hvad du så gør. Altså normalt så vil man bruge sådan et produkt lige efter barberingen, så det er jo lige en stund siden. Men simpelthen bare gå ind og påføre det på de her gængse områder, hvor man selvfølgelig lige har barberet sig, så man ikke får den her brændende fornemmelse. Så andet er der ikke i det. Let og enkelt, og det tager et par enkelte minutter om morgenen. Hvad koster sådan et produkt som den der? Lige denne her, den ligger til 2,55. 2,55? Ja. Og allerede der fik jeg livmorfremfald, skal jeg love for. 255,20 kroner. Men det er en meget favorabel pris, det der. Det er slet ingen grund til at... Nej, fordi jeg ved, hvad noget af det andet på bordet her koster. Det vender vi tilbage til senere. Hvad vil du så vise, Anastasia? Ja, men så er det her med de mørke rande og træthedstegn. Og der er 3 produkter, man bruger til det. Man bruger øjencreme for at forebygge, at de ikke opstår. Man bruger øjenmaske for at ligesom reparere, hvis man har fået dem. Og så bruger man concealeren til at skjule, hvis man nu skulle være så uheldig, at man er lidt træt, og man skal se godt ud. Ligesom dig, Morten, nu her, når du skal se godt ud på tv. Ja, det er heldigvis gode folk, der klarer. Så jeg vil lige prøve at vise et godt eksempel her. Det der med små krukker, det er ikke så meget til mænd, så her der kører man den bare lige på. Og er det der, Anastasia, er det sådan de typiske mandeproblemer? Det her med rander under øjnene, skægpesten og... Lige præcis, og uren hud også ofte, netop fordi de ikke bruger plejeprodukter, så man får renset huden. Fordi det her med at rense huden er meget vigtigt for at forebygge, at problemerne ikke opstår. Og hvad så med de 2 andre ting, du har i hånden der? Jamen så det her, det er jo så øjenmasken, hvis de allerede er der. Man sover med den om natten, og så er de pist væk dagen efter. Og så har jeg så concealeren, og der kommer vi allerede lidt hen på det der med, der er vi henne i den det er noget make-up her, nu sker der noget. Prøv lige at hive hætten af den, og så lad os se den i funktion. Som kan være lidt farligt her. De fleste mænd kan være lidt nervøse for. Må jeg så bare, mens du lige smører ind der, Anastasia, Ida, du så ikke sidder og forklarer mig og alle andre, hvad en concealer er? Altså en concealer... Ja, nu skal se. Nu er jeg jo lidt til eksamen, men altså en concealer, Anastasia, den bruger man til ligesom at gå typisk under øjnene. Man kamuflerer en imperfektion, der måtte være på ansigtet. Kamuflere en imperfektion? Det er camouflage. Er det et smart ord for dækcreme? Ja, det kan du godt sige. Og det er til de mørke rande under øjnene? Til de mørke rande under øjnene, til hvis man har et modermærke. Man kan også have en pigmentplet, som man ønsker at skjule, hvor man ikke har det så godt med den er der. Og det der ligner faktisk ikke make-up, i hvert fald ikke sådan i gængs forstand. Så det ser jo sådan meget tilforladeligt ud. Hvad koster de her ting? Jamen altså, sådan et sæt her, det vil du få for 900 kroner. Så har man så også til lang tid, og så har man fået det bedste af det bedste, der er på markedet. Men hvis man nu måske ikke lige har 900 kroner til det der, eller hvis man ikke har så meget tid om morgenen til at stå foran spejlet, hvad er så det vigtigste, de her mænd skal gøre? Jamen, så skal de rense deres hud, de skal eksfoliere deres hud, og så skal de bruge et fugtgivende produkt. Og der må du lige eksfoliere, der var jeg så fjerner vi de døde hudceller, sådan, så du bevarer din smukke udstråling. Okay. Ja. Peeling. Skrubbe. Ja, skrub. Ja, lige præcis. Skurecreme. Ja, lige før. Ikke? Anastasia, så skal vi jo faktisk også til det, der er rigtig farligt jo. Altså, der er jo selve make-up'en. Ja, og der har jeg jo så en rigtig flot model med her. Og der kan man godt se, der er virkelig kommet make-up på, og det er typisk det, mænd er bange for, fordi her der har vi modellen med podium-make-up'en. Sådan her ser vi ud på catwalken. Det er ikke det, vi skal snakke og fokusere på i dag, og det er ikke det, vi vil have, at mænd skal bruge. Vi vil tværtimod have, at de ser ud som model nummer 4, der står her.
som ser meget naturligt ud. Man kan faktisk ikke se, at han har produkt på, men der er både noget på brynene, der er noget på huden, og nu putter jeg lidt ekstra på, samt på læberne og omkring øjnene. Så han har faktisk også rigtig meget produkt på, men det kan man ikke se, og det er det, vi godt kan lide. Det kan man faktisk heller ikke se, selvom man står lige ved siden af dig. Så det vil sige, at model nummer 3, og så jeg for eksempel, vi har jo det lige nu, man kan kalde podium-makeup på, men hvis ikke gælde model nummer 4, det vil så være det, man kunne kalde en mandlig dag-makeup. Lige præcis, lige præcis. Hele pointen er, at han har produkt på, og han forskynder sit udseende, men man kan ikke se det. Man kan ikke se, at produktet er der. Og det er jo faktisk i virkeligheden også det, alle vi kvinder vil have. Og hvad koster det at smukkere sig med puder og den slags? Altså de her, de ligger en frapris på 110 kroner. Og så denne her puder, som jeg lige præcis står med, det er også lidt design. Den ligger til omkring de her 300 kroner. Men du er nødt til lige at forklare mig, hvorfor skal de overhovedet have puder på? Altså er det for at give sådan en matte finish, ligesom os kvinder, eller hvordan? Ja, men også rigtig mange mænd, de kommer til at skinne utrolig meget i løbet af dagen, og sådan ligesom for at holde det i arve, så man ikke går og skinner på den ufede måde, for der er også en fed måde at skinne på, men så er vi herover igen. Så er vi over i podium. Ja, lige præcis. Altså udover at vi mennesker til at spare sammen, Ida, er I kvinder så klar til, at vi står ude foran spejlet og napper lidt af puderen og concealeren? Altså jeg vil nok lige kigge en ekstra omgang, tror jeg. Altså du får ikke lov til at gå i min toilettaske, fordi mænd skal altså have deres egne produkter. De skal ikke bruge det samme som konen og kæresten derhjemme. Men Anastasia, det her det er altså, hvad man så kan gøre, hvis man er mand, hvis man både har mod og pengepunkt i orden. Tusind tak, fordi du kom og gjorde os klogere nu på skønhed til mænd, og så må vi se, om det er nogen af os, der tør tage at springe, når vi ikke lige er på arbejde. Når vi kommer tilbage, så skal det jo blandt andet handle om fodbold. Og en mand, som i høj grad, tror jeg, bruger lige en lille streg under øjnene og måske en hurtig concealer. Verdens bedste, og måske også ifølge nogle lækreste fodboldspillere, Cristiano Ronaldo. Vi tegner et portræt, når vi vender tilbage. Vi ses.